Jeg hedder René Mohr. Jeg har boringsfisk her i Kerteminde på Jollehavnen. Og i sæsonen har vi åbent fredag, lørdag og søndag. Og fra 1. juni har vi åbent hver dag fra 11 til 19. Vi sælger lidt forskellige røget fisk, som vi sælger ryger. Røgede rejer. Det er grønlandske skalrejer, der bliver varmrøget. Og der er laks. Varmrøget laks med lidt forskellige krydderi på. Hvor man kan spise det her, eller købe noget med hjem. Så er der udvalgt makrelfileter med lidt forskellige krydderi. Og røgte sild. Ja. Og så ryger vi sådan lidt af sæsonens fisk. Sådan. Så laver vi lidt fiskefrikadeller og lidt fiskefilet. Kan man bestille bord hernede? Vi kan bestille bord på 27 12, ja. 26 56. Og der er plads til hvor mange? Vi har til 60. Ja. Ja. Og I tager også selskaber, hvis der kommer nogen for eksempel på 10-15? Ja, der har vi lidt fødselsdag. Det klarer vi også. Hvad med et glas øl? Glas øl, det sælger vi også. Det har I også. Og vin. I kan få det lidt skarpt til, hvis man er til det. Ja. Vi glæder os til den. Kommer ned og handle med dig. Vi håber.